Jeg hedder Orashav, så jeg er født i Iran i 1974. Har opholdt mig her i landet i 23 år. Har været hjemrejst de sidste 4 år, hvor jeg opholdt mig i Iran og rejst rundt for at lære mit fædreland at kende. Der har jeg været udsat for nogle forskellige oplevelser, og dem har jeg prøvet på at afbilde i malerier og musik og film. Og her kan vi se nogle af de malerier, jeg har arbejdet med, siden jeg kom hjem fra min rejse. Og der prøver på at udtrykke noget af det ting, som jeg har set i folks øjne, i folks hverdag. Det har jeg afbildet mest i kvindebilleder, fordi at jeg så meget mystik i de tildækkede kvinder, som man så i de forskellige kulturer, der spreder sig rundt i Iran. Helt ned sydpå, hvor de har rødder fra de afrikanske og spanske og arabiske indtrængning, den iranske. Og så nordpå, hvor man kommer op med de mere farverige turkmenske, russiske og azerbaijanske. Og det jeg prøver på at afspejle med malerierne, det er folks udtryk i forhold af masker, som kommer fra forskellige følelser, man har. Som både kan være det, som vi kalder for passion for eksempel, og angst, de hemmelighedsfulde blikke, som har noget at fortælle. Og så også lidt af skamfølelse i forhold til den pålagte religion, og de pålagte regler, samfundsregler og etiske holdninger. Og det afbilder jeg så på forskellige vis på det her billede. Det her billede for eksempel, som hedder erfaring, som er dannet af persiske skrift. Hele billedet er dannet af persiske skrift, som hver især definerer hver et sted, hvor der er skrevet, definerer lige præcis de rynker, som dannes på folks ansigter, når de ældes af de forskellige følelser. Maleri og kunstner for mig er ligesom, jeg har arbejdet med forskellige kunstarter, både for musik og film, billede, fotografier. Og malerier er for mig en sammensætning af billeder, jeg tager og omdanner dem til malerier. Og det er også, ligesom de andre kunstarter, en måde at udfolde mig på, ved at tegne nogle følelser. Nogle følelser finder jeg hos folk og tager et billede af det. Så er der nogle følelser, som jeg omdanner til en forklaring, historie, og synger det og laver musik af det. Så er nogle helt andre, nogle som jeg gerne vil have, at folk kan have hængende i deres stuer, som ikke bare et billede, som man ser på nettet, eller en ramme, men med maleri, som man kan have hængende som et evigt udtryk for en følelse, eller et øjebliks følelse.